Hej, kan I høre mig? Ja. Fedt. Hej alle sammen og velkommen til Gudløs Torsdag. Hej. Ja, godt tænkt dernede. Og glædelig bededagsferie. Har I fået købt vædderne, og er I klar til at gå på knæ i morgen? Nej, velkommen i de her lidt mere, de her lidt mindre lokaler. Vi sidder lidt mere intimt og lidt tættere, men det giver forhåbentlig også den der sådan mere intime stemning til i dag. Velkommen til partiet nede i hjørnet. Nogle repræsentanter fra de progressive er her i dag. Det er meget glad for at se Frederik Nielsen fortæller os lidt mere om, hvad det parti går ud på. Så vil jeg lige reklamere for endnu en gang, at vi har vores religiøs propaganda nej tak klistermærker med. Der ligger nogen nede ved partiet, og der ligger også nogen oppe i baren. I skal bare tage så mange, I har lyst til. Hvad betyder det der 2017 dommedag nede i bunden? Hvordan skal det betyde? Det er holdbarhed. Det gælder fra nu af og til lortet går under. Vi har dog fået rapporter om, at de ikke sidder så godt fast. Så tag et par stykker. Og de sidder hverken godt fast på postkassen eller åbenbart på modtageren, fordi jeg kan forstå på Bjørn fra bestyrelsen, at til trods for, at han har flere af dem her på kassen, så er der stadigvæk kommet kirkebladet. De er desværre ikke juridisk gældende. De er ligesom de der sådan firkantede hastighedsskilte. Det er vejledende, som man siger. Men tag endelig og giv endelig videre til andre. Og derudover så har jeg en glædelig nyhed. Der er kommet udmeldelsestal fra Danmarks Statistik i dag. Og 5.648 mennesker meldte sig ud af Folkekirken i første kvartal af 2017. Det synes jeg nok. Det kan klare mig. Jeg kan sige, at niveauet sådan gennemsnitligt per kvartal i 2015, fra altså før udmeldelse.dk kom på banen, det var 2.500 i kvartalet. Så noget tyder på, altså, at udmeldelse.dk og vores arbejde omkring det virkelig virker, og at der stadigvæk er masser af mennesker, der har behov for den her service. Så det er vi meget glade for. Og så er der et lille sådan fun fact i den forbindelse, det er, at målgruppen 50-59, forløbig er uvisse årsager for os, er den, der er vokset mest. 818 mennesker i den aldersgruppe meldte sig ud af Folkekirken i første kvartal, og til reference så var det 451 i 2016. Og vi aner endnu ikke, sådan, hvorfor det sker, men det kan være, at for eksempel sådan noget som begravelser uden for Folkekirken er blevet lidt nemmere. Jeg spørger, skulle I vise det, hvordan Facebook-siden virker? Er det fordi, I har lært Facebook i stedet for Nana? Det er muligvis, fordi Nana er kommet på Facebook. Er lyden god nok for dig, Søren, eller skal jeg skrue op? Okay, er det bedre med lyden nu? Ja. Jeg synes faktisk også, det er meget bedre. Jo højere jeg kan høre min egen stemme. Af andre nyheder, så er det vigtigt for mig at nævne, især til jer, der er her jo, at Michael Shermer kommer til Danmark. Ja, det var det helt rigtige gisp, det der. Stifteren af Skeptic Magazine og udgiver af flere rigtig godt begavede bestsellerbøger kommer til Danmark i forbindelse med en lille Europa-turné og fortæller lidt om, hvorfor at videnskab og fornuft skal være pejlemærkerne for verdens udvikling. Det er på Krudttønden lørdag den 27. maj om eftermiddagen. Ja, da man får lidt, altså næsten sådan en religiøs lille, på grund af den der Krudttønden, men vi formoder, det er rimelig sikkert efterhånden. Der skal vi bare komme hen. Det koster 100 kroner, hvis man ikke er medlem af foreningen, 50 kroner, hvis man er, og man kan melde sig ind på dagen. Nå, det er så jeg sagt. Hvad der ellers lige er sket for nylig, det er vigtigt at nævne. Artistisk Selskab har fået en ny bestyrelse. Det meste af den gamle er blevet hængende. Vi har bare udvidet pladsen, så nu har vi 9 mand i bestyrelsen. Eller 8 mand og Nana. Kønskvoteringen inden for ateisme er desværre stadig så skæv. Det er lige før, at bestyrelsen faktisk er repræsentativ for andelen af kvinder i vores forening. 15%. Ja, det er en pølsefest. Det kommer lige nu under det her gudløse gohej. Men til gengæld har vi 9 mand nu, som er klar til virkelig at brage afsted og at køre ud med budskabet og også tage sig praktiske opgaver. Mangler dog stadig en kasser. Hvis nogen sidder derude og tænker, Excel, det er lige mig, skal I bruge en kasser, så må I gerne begynde at melde sådan under fanerne. Nana her tager meget gerne imod hjælp. Og så sidst men ikke mindst vil jeg lige nævne, at den forgangne måned, det mest spændende, der skete for os, var debatten om blasfemiparagrafen, som vi kom et mulehår tæt på at få fjernet.
Og så det sidste, der skete, da Alternativet heldigvis også valgte at sige, at den skulle fjernes, det var, at Søren Pape, han sparkede den til hjørne, og lige var en lille kylling. Det er sådan set, jeg kender desværre ikke rigtig processerne på Christiansborg, hvorfor han kunne tillade sig, at den her afstemning skulle skydes. Hvis nogen nede fra partiet ved det, må jeg gerne råbe op. Vi er ikke i folketinget endnu. Nej, I heller ikke, Mette. Vi skal lige give en vælgerklæring først. Ja. Så har jeg svaret. Ja, jeg mangler bare lige et valg, så ses vi. Så det er lige nu så har vi fået den stemning, vi lige efter. Nej, balladen er så, at nu er hele beslutningen omkring blasfemiparagrafen udskudt til efter sommerferien. Hvilket betyder, at vi skal lige sørge for, at stemningen ikke begynder at vende mod en bevarelse af den i løbet af den her sommerferie. Der er grund til lige at holde damp på kedlen, så der ikke behøver at være tvivl om, hvad afstemningen i Folketingssalen skal pege på, når vi rammer oktober, når folketingssommeren er slut. De spiller ikke med vejret jo, de mennesker. Og med alt det sagt, så synes jeg jo faktisk, det er rigtig fedt at mærke, at vinden blæser vores vej på mange af de her punkter. Når først vi drøfter religion, så virker det som om, vi kommer tættere på det her. Så virker det som om, at diskussionen om blasfemiparagrafen bliver meget nemmere for folk at forholde sig til, fordi argumenterne virker rimelig meget til vores fordel. Og vi har i dag sådan en stemning i det politiske danske landskab, at man også kan starte et parti med den hovedplatform, at der skal være et sekulariseret samfund. Et ordentligt sekulariseret samfund. Og det havde jeg ikke lige drømt om, at man kunne starte et parti med den hoveddagsorden. Men det er sket, og de progressive har foreløbig rigtig god vind i sejlene. Og til at fortælle os mere om, hvad de går ud på, og hvordan det kører for dem, er her partiformand Frederik Nielsen. Jamen, tak for ordet, og tillykke med udmeldelserne. Det var dejligt. Og godt at se jer, selvom der er melodikampri i aften. Ja. Anders har fortalt dybest set, hvad det handler om. Vi er startet et nyt parti. De progressive hedder vi. Vi kan godt lide fremskridtet. Vi er et optimistisk, positivt, sekulært seende parti, der tror på videnskaben og rationaliteten. Den er egentlig ikke længere. Og nu kommer historien så. Hvorfor det? Jamen fordi det mangler. Det mangler simpelthen på tværs af partiskel i Folketinget i dag. At have et decideret sekulært parti. Man kan sige, at Enhedslisten har det, til en vis del i hvert fald, men så er der også noget buddhistisk spiritualitet, og sådan, der er faktisk meget fedt, der er nogle røgelser. Det er ikke helt det, vi hører. Og så har vi hele højrefløjen, som er baseret på religion, så der er et eller andet sted midt imellem. Vi kan faktisk rigtig godt lide, vi er ikke sådan decideret sådan fløjeafhængig på den måde, vi kalder os et parti, der flyder i midtergrøden. Så vi synes, der er mange fede ting på venstrefløjen, mange udmærkede ting på højrefløjen. Hjertet banker mest på humanismen, som har været repræsenteret mest på venstrefløjen. Så der kan vi sige, at vi ligger, men vi er et enligt midterparti, sådan i hvert fald økonomisk omfordelingsforstand, og i mange andre forstand også. Det er de fleste partier, så i øvrigt også i Folketinget. Vi mener sådan set, at de sådan set er 80% enige, og så er vi lidt trætte af, at der så bliver skændt så meget inde i Folketinget. Det kunne være, man kunne bruge den platform til at samarbejde i stedet for, og se fremad og finde løsninger. Så kunne vi bruge de sidste 20% til at sige, jeg mener det, jeg mener det, jeg mener det, og så tage nogle diskussioner, og så kunne folk så sætte deres kryds efter det. Men så bruge mere krudt på at diskutere det, vi, eller mindre krudt på at diskutere det, vi er enige om, og det, hvor vi, men bare finde bedre løsninger måske. Den tredje vej, politisk set, dominerer hele Folketinget i dag. Det er sådan noget politisk anfanigettensk noget, men det er altså nu rager det hele vejen fra SF, langt over i Liberale Alliance, så kom nu. Op i gear, ikke være så uenig og bedre stemning på borgen. Der er vi jo til dels til fælles med Alternativet, så dem kan vi godt lide, okay. Og derfor synes jeg, at vi skal give en klapsalve til Anders, fordi han i virkeligheden er repræsentant for den slags. Så kan vi ikke gøre det. Bare for mod det gode ord. Det er godt, det er. Men nu har vi jo fanget jer her, og som parti, og derfor vil jeg starte med at ødelægge den gode stemning og lave en historisk gennemgang af, hvorfor vi endte med partiet, der hedder De Progressive, i dag. Og mine damer og herrer, vi skal sådan cirka før 150 år tilbage i tiden for at starte. Og nu bliver jeg nødt til at tage papiret frem, fordi det er sådan noget, jeg ikke kan huske. Men lad mig lige riste op, fordi jeg tror, I kan tåle det. Så lad os lige kigge på, hvad der egentlig skete der tilbage præ-1800-tallet. Det var på enevældens tid. Viden handlede primært om religion, og det teologiske fakultet på universitetet, det var det shit. Det var det bedste. Hvorimod der var også en filosofisk fakultet, og det var så klart lavest rangerende, sådan prestigemæssigt.
Verden byggede til højt eller til stor del på frygt, ikke mindst for Gud, så præsterne måtte lede og fordele, og bibelskolerne var jo gode. Kongen, Guds udsending på jord, var enevældig hersker, og kirken blev selvfølgelig respekteret og i den grad frygtet. Vi havde et voldsomt hierarkisk samfund, og samfundsgrupperne afgjorde ens klasse tilhørsforhold fuldstændig. Kongen som den fedeste, bunden og alt det under trællene, altså det man kunne gøre med, hvad man ville, ikke rigtige mennesker ind. Der var udbredt censur, kongen kunne censurere, hvad han havde lyst til, og det blev først ophævet af Struensee, og det var i 1770. Før det, ingen ytringsfrihed. Så skete der noget. Der skete et eller andet nede i Frankrig. Der kom nogle oplysningsfilosofer, der viste tanker. Det tog lidt lang tid, men de svævede mod det kolde nord. Og vi indtrådte i midten af 1800-tallet i industrialisering. Vi har haft en guldalder og alt muligt andet, men der sker pludselig noget. Der kommer tankerne simpelthen til Nordeuropa. Der kom pludselig fokus på videnskaberne. Darwin skriver sit værk om arternes oprindelse, og fremtidsoptimismen får en kæmpe gennemslagskraft. Der sker noget, det gryer. Fremtidsoptimismen går mok. Der bliver lagt de første sten til den første grundlov. Den er fra 1849. Den galt altså for 15% af befolkningen, så ikke sådan en stor ligestilling lige her, men der kom så lige 75 år senere i 1915 også ulighed for sådan nogle væsener som kvinder, kunne få lov at stemme. Ja, 1915. Kæmpe fucking nok. Nå, ja. Men der kom fokus på ligestilling mellem kønnene. Man kan sige, det tog så lidt tid for dem implementeret. Der var lige lidt konservativ grød at komme igennem først. Men man fik faktisk fokus på frihedsrettighederne, ytringsfrihed, åndsfrihed, forsamlingsfrihed. Der var gryende optimisme. Vi var på rette vej. Spor fremtiden. Vi skal 100 år længere frem. I nullerne. Det er sådan nogenlunde, hvor vi er lidt efter i dag, ikke? Men hvad skete der der? Der kom vi ind i det postmoderne, en postmoderne tidsalder. Altså eftermoderne. Det moderne gennembrud med Brandes tilbage der i 1850'erne med alt det med Darwin og ateisme og alt muligt andet. Jamen det er blevet vekslet til noget postmoderne. Vi er simpelthen blevet kommet forbi det. Det man siger, at de store ideologier var døde. Liberalismen var færdig, kommunismen fungerede ikke. Vi måtte vide, at vi har fundet på noget nyt. Vi har i hvert fald fundet ud af, at det ikke virkede. Men de var kollapset. Okay, så hvad kom vi så ud i der? Jo, vi kom ud i relativismens tidsalder. Pludselig opstår der videnskabstvivl. Man får socialkonstruktivistiske teorier, som siger, bogstaveligt talt, der findes ingen objektive sandheder. Alt er diskurser, og alt er til forhandling. Så sandheder, det er diskurser mellem mennesker og magtforhold. Så universaler, menneskerettigheder, kan det være noget, der sådan eksisterer, noget vi kan synes er fornuftigt, hvis alting er lokalbaseret, subjektiv kontekstbaseret virkelighedsopfattelse? Nej, ikke rigtigt. Det er i hvert fald enormt svært. Og hvis man har det her udgangspunkt med det relativistiske og socialkonstruktionistiske, så vil man jo også se magtformer som værende relativt ens. Det kommer an på den sociale kontekst, de indgår i. I den lokale kontekst, de skabes og reproduceres i. Og selvfølgelig bliver man jo dermed også nødt til at respektere religion på lige fod med andre ting, som styrer samfundet, f.eks. demokrati. Det er jo bare én blandt mange diskursive styreformer. Det er magtdiskurser, og der opstår små ernæringsreligioner, veganere, der er anti-waxer og alt muligt andet, som er glimrende små lommer af nogen, der mener noget, og som gerne vil have en form for beskyttelse, og i hvert fald synes, at de skal høres i den offentlige debat, og i den grad er aktive. Det mener vi selvfølgelig også, de skal. Det er ikke det. Det er bare en interessant udvikling i det her videnskabssamfund, vi troede, vi havde. Der kommer fokus på minoriteter. Man diskuterer i højere grad særbeskyttelseskraft eller beskyttelsesregimer for minoriteter. I USA har man i dag problemer med at have talere på universitetet, som ikke er inden for den diskursive ramme af det, som universitetet ønsker at høre. Det vil sige, en form for censur opstår igen. Man har holdninger om, at ytringer kan være magt, og magt er farligt, og ytringer kan dermed også være farlige, så derfor skal vi passe på med at ytre os for meget. Ytringsfriheden skal simpelthen reduceres,
Og det kan man jo se med safe zones på de amerikanske universiteter. Og mudder omkring Muhammedkrisen i Danmark, det er svært. Det er sindssygt svært. Men vi er der i dag, hvor vi diskuterer det her, og hvor religionen er hverdagsstof i deadline i nyhederne og alle stedsne værende. Vi står i et limbo. Og vi synes sådan set, det er helt okay, at man er social konstruktivist. Det er helt okay, at man har andre holdninger end os. Vi vil godt bare have, at samfundet bliver reguleret efter værtslige love og regler, som man bestemmer, som ikke tager højde for religiøse særkrav. Et sekulært samfund, hvor vi har videnskab og rationalisme herover, og det er sådan noget, vi diskuterer, hvad for nogle følelser, vi skal lægge i, og hvad for nogle politiske veje, vi derfra skal gå af. Og så har man åndslivet herover, som man kan være med i, hvis man har lyst til, og man kan lade være. Det er ud fra, at de fleste af jer ikke er derovre. Men fint nok, at der er det der. Vi ønsker ikke at indføre Georg Brandes' ateisme, men vi elsker Georg Brandes og det moderne gennembrud fra 1850'erne, som vi så prøver at revitalisere til det moderne gennembrud 2.0, hvor rationalitet og videnskab er kongen, ikke religion, hvor vi tror på værtslige love, vi tror på ligestilling mellem kønnene, og vi tror på de universelle rettigheder for mennesker og frihedsrettigheder for den enkelte. Det er de progressive. Tak for ordet. Nu er jeg jo her på Nørrebro, hvor man er rumlet af alt muligt andet, og det er ikke fordi, at jeg synes, at vi skal bashe nogen på nogen, og man kan gerne være socialkonstruktivist, som sagt. Men har man lyst til at få en rationel, lidt kedelig, videnskabsbaseret stemme ind i Folketinget, skal man sende en e-mail til ja@deprogressive.dk. Så samler vi vælgererklæringer på den måde. Det er gratis, det er anonymt, koster ikke noget. Nej, det er så også gratis. Det er fuldstændig uden strings attached. ja@deprogressive.dk. Så går møllen i gang med Indrigsministeriet, det koster ikke noget, som sagt. Så støt os meget gerne, så prøver vi at få de rationelle tanker ind i Folketinget og religionen ud. Ja, det er jo det, jeg skal spørge om. Der er spørgsmål. Der er absolut spørgsmål for sengen. Hvad skal råbes højt? Hvad er din, eller generelt bare jeres baggrund for at sidde, hvor I gør? Altså sådan, hvorfor engagerer I jer i politik? Hvad er jeres uddannelsesmæssige baggrund? Ja. Vi er forskellige uddannelsesmæssige baggrunde, eller har vi forskellige uddannelsesmæssige baggrunde. Jeg må nok erkende, at vi rangerer lidt i den højere, altså videregående uddannelser. Personligt er jeg kant skændt Adam fra RUC. Den sidste positivist fra RUC, plejer jeg at sige. Og det har vi ikke. Men der er så kommet en til. Hvor er han henne? Ja, det var hun. Ja. Ja. Så Katrine, historiker. Du sidder hernede. Jakob er også historiker. Og Simon er bibliotekar. Og Gorm, han er medie et eller andet, også meget noget med design og interaktivitet ude fra DTU, eller ITU. Og hvorfor gjorde vi det her? Det gjorde vi simpelthen af den grund, vi synes, der manglede noget positiv tone mellem partierne og noget rationalitet i Folketinget. Og så var der for meget religionssnak og for meget bøvl, så på den konto, altså for mange underlige hensyntagelser til et eller andet, som er metafysisk og noget, vi har svært ved at forstå. Så for det ikke, og så lad os snakke om de problemer, vi reelt har i samfundet. Og det var det. Hvordan vil I undgå at lande i de der parti, altså folk, som har stillet op, eller ja, bevægelser, som har stillet op gennem tiderne, altså hundeejernes parti, og os, der har Volvo, og altså, det lyder lidt smalt, men altså, det kan nemt blive afvist med, at det, altså, det er meget tyndt. Ja, men altså, vi er jo, vi fylder jo også i... Hvorfor er vi... Det er et smalt parti, ikke sandt? Hvorfor ender vi ikke samme sted som hundeejernes parti og alle mulige andre minoritets... Der var sgu da en minoritetsparti, ja. Det er svært, ikke, at komme ind for majoritet på. Men altså, ja, hvorfor er vi der i så smalte segment, og kan vi overhovedet ramme nogen? Og ja, det er et godt spørgsmål. Det håber vi jo på. Vi har sådan lidt, vi er jo meget glade for Alternativet for eksempel, som gerne vil dialogen, der gerne vil empatien, det vil vi også. Vi har så bare valgt at tage vi også tager de kedelige konsekvenser, der hedder, vi tager for eksempel vi laver en humanistisk indvandringspolitik, som ikke betyder, at vi tager alle indvandrere for eksempel. Der er en, altså vi mener,
humanisme er noget andet end at bare sige, at SU skal være dobbelt så høj, eller 10 gange høj. Altså, der er, humanismen også indbefatter nogle ret svære valg, og dem mener vi, at vi tager. Så på den måde er vi et lidt mere hardcore parti, måske, end eller et alternativ. Sorry, Anders, hvis det var... Ja. Så det håber jeg på. Ja, godt. Ja, hernede i hjørnet. Ja, du taler om menneskerettigheder, som nogle rettigheder, som mennesker har. Hvor kommer de rettigheder fra? Hvad nu, hvis jeg ikke mener, at mennesker har de rettigheder? Jamen, det er okay. Hvor kommer menneskerettighederne fra? Og hvad nu, hvis herren i den røde skjorte ikke mener, at folk har menneskerettigheder, eller han, en anden specifik ikke har menneskerettigheder? Ja. Altså, menneskerettighedscharteret fra FN bruger vi som skal sige, en skabelon for, som vi mener er god. Den er menneskeskabt, ja, og den holder jo ikke sådan midt, altså, fysisk vand på en eller anden måde. Altså, det er jo noget, vi har fundet på. Vi mener bare, at den gælder alle mennesker i verden, og det synes vi er godt. Og så er vi jo humanister på den old school måde. Altså, vi mener, at mennesket er et objekt, som er adskilt fra guder og alt muligt andet. Vi er de eneste tænkende, i hvert fald så godt tænkende væsener, at vi kan skabe et avanceret samfund, som det vi har, og reflektere over de ting, og have filosofi i hovedet. Så, hvad hedder det, så de frihedsrettighederne er også menneskerettigheder i vores optik. Og det er jo altså, som sagt, altså ytringsfrihed og forsamlingsfrihed og åndsfrihed i vores optik. Så det mener vi bare gode for alle i hele verden egentlig. Men lad os lige starte med Danmark, fordi det, hvis vi kommer i Folketinget, så er det kun her, vi kan bestemme. Ja? Nej, det er mere en kommentar. Sådan, ja. Hvad hedder det? Det er faktisk også et spørgsmål. Hvad hedder, hvor ligger I... nu snakker jeg meget om sådan den her, jeres din historiske gennemgang, som jeg ikke synes går langt nok tilbage, fordi kære historikere derovre, ikke, vi havde forsamlingsfrihed. Kvinderne havde noget at skulle have sagt for 1000 år siden. Så kom der en anden idé om, hvordan religion skulle køres her. Mm. Nå, anyway, hvad hedder det? Men hvad er med, altså er I... fordi for eksempel Alternativet er jo sådan lidt en del af en vind, der spreder sig over hele verden. Er I sådan tilknyttet den der skeptiske, movement, eller er I helt herfra? Nej, det er positivt. Altså, og det er okay. Også derfor, vi mener, der er miljøproblemer, der er klimaforandringer, men vi kan måle veje. Vi er bare ikke sådan nogen, der tror, vi er ikke sådan nogen, der tænker, at nu slipper olien op, og vi er frygtsomme, og nu bliver flyder havet med plastik, så man kan gå til USA og sådan noget. Vi tror på det, der altså, ja, den der plastikø, der er på størrelse med Frankrig, som ingen rigtig lige kan vise, hvor er, og sådan noget, altså, ja, den er i mikroplast og sådan noget, svømmer rundt. Det er et problem med, og vi skal tage miljøproblemet alvorligt. Vi er bare ikke sådan nogen, der frygter fremtiden, og nu drypper oliehanen, så kan vi ikke gøre noget. Og så, altså, vi tror på, at teknologien hjælper os rigtig langt hen ad vejen, og de mellemmenneskelige løsninger kan gøre enormt meget. Så der er vi kigger på de positive ting, som teknologien gør. Vi er et teknologibegejstret parti. Du spurgte om noget andet, hvad var det? Nej, det er lige meget. Men det er en af de måder, altså, vi har skilt på. Og så er vi lidt mere hardcore på de store spørgsmål, som altså, godt kan gøre lidt ondt. Og der bliver ikke, hvis vi bestemmer også ind, eller, ja, så, altså, SU'en bliver sgu ikke forhøjet lige over på den konto. Det er ikke en mega gave på hvis man får os ind. Men vi har ikke det modsatte. Ja. Det var tiden. Vil du sige noget afrundende? Tak fordi I lyttede, og håb på, at vi kan få en positiv chance for et progressivt Danmark, som er oplyst. Tak for ordet. Selv tak for ordet, Frederik, og rigtig god vind med det hele. Så en lille note med hensyn til det her med det segment, vi er. Så Frederik og jeg har også fundet ud af, apropos dem her, at udover peniser er den mest udbredte kønsdel i vores respektive segmenter, så er heavy musik og brætspil åbenbart også det, der bringer os alle sammen. Det skal vi se, hvordan fede ting bare går igen for fede mennesker. Ja. Og mikrobrød, godt kan. Og der er sikkert også nogle snaps, fedt og hænge og sådan noget, ja. Gode, sunde familieinteresser.